Jeg hedder Nanna, og jeg underviser i valgfaget psykologi her på Vibenshus Gymnasium. Psykologifaget det handler omkring mennesker. Det handler om, hvorfor vi gør, som vi gør, hvad vi tænker og vores følelser. Vi arbejder temabaseret. Det betyder, at vi f.eks. har et tema som stress, udvikling, identitet. Undervisning er en blanding af, at jeg holder nogle fantastiske oplæg, hvor jeg forklarer psykologiske teorier og begreber. Vi ser en del film, vi ser psykologiske eksperimenter, og så arbejder vi dem ofte i gruppearbejde eller pararbejde, og nogle gange så afholder vi også vores egne psykologiske eksperimenter. Lige nu arbejder vi med temaet ondskab. Her der har vi arbejdet med ondskabsbegrebet. Vi har kigget på moralsk frakobling, og vi har også arbejdet med 5 forhold ved destruktiv adfærd. Og lige i dag, der skal vi så analysere casen om Kim, der har slået sin moster ihjel. Du skal vælge psykologi, hvis det er, at du har lyst til at blive klogere på mennesker. Hvis det er, at du har lyst til at arbejde med teorier og begreber, der giver dig viden omkring menneskets tanker, handlinger og følelser. Du skal vælge psykologi, hvis du har lyst til at læse lidt, fordi vi læser en del. Til gengæld så har vi ikke nogen skriftlige afleveringer, og eksamen den er mundtlig. Jeg hedder Mikkel Max Jorn, og jeg underviser i musik og lydproduktion. Musik- og lydproduktion-faget handler om at kunne optage og mixe lyde til både film og podcasts og musik. Du skal lære at arbejde med både software og hardware. Software kunne for eksempel være GarageBand i iPads, eller på computeren med Audition, eller som heromme bag ved mig, Logic. Og så skal du arbejde med hardware, det vil sige for eksempel sådan noget som guitarforstærker, eller trommer, eller keyboards, mikrofoner og så videre, så videre. Undervisningen foregår på den måde, at eleverne kommer ind, får udleveret deres iPad og mikrofoner, og så er der ellers bare om at komme i gang med at optage. Vi lytter undervejs, retter til, lægger effekter på og mixer osv. Til sidst så lægger vi en master, og så får vi et rigtig godt produkt ud af det, evaluerer og bliver bedre til næste gang. Lige nu arbejder eleverne med deres eksamensprojekter, og det kunne være hvad som helst. Det kunne være podcasts eller filmlyde. Her i baggrunden der kører en sang, som 2 af vores elever har lavet. Så det kunne også sagtens være musik. Fra Mikkel til Max, drengene kommer straks. Sidder i parken, spildte øl, fik det på jakken. Sommer og sol, der går en viol. Kommer en tur, ser børn løb rundt med vandpistol. Du skal vælge musik- og lydproduktion, hvis du for det første brænder for musik og lyd. Det er at lave det. Ikke nødvendigvis teorien, men det er rent faktisk at lave noget. Og det er skide sjovt. Men du skal også vælge musik- og lydproduktion, hvis du godt kan lide at arbejde selvstændigt og virkelig kunne brænde igennem og arbejde til de sene nattetimer. Og sidst men ikke mindst, så skal du vælge musik- og lydproduktion, hvis du gerne vil have det sjovt. For det er et skide sjovt fag. Og også svært. Jeg hedder Rune, og jeg underviser i retorik. Retorikfaget handler grundlæggende om at få ret, når man argumenterer. Så når man kan få overbevist andre folk om sine sager, og få argumenteret for sine sager, og ikke mindst få fremlagt dem på en enten sjov eller interessant måde. Vi arbejder typisk med en veksling mellem teori og praksis. Det vil sige, at man kan få et oplæg fra mig, og så kan man bagefter gå ud at prøve den her teori af i praksis. Ved for eksempel at skrive en tale, du skulle afholde den, bruge den rigtige gestik osv., eller skulle bruge de rigtige ord for at kunne argumentere for sin sag i en avisdebat. Lige i øjeblikket arbejder vi faktisk med hadbeskeder på nettet. Vi snakker om den gode tone på nettet, og hvordan man kan indgå i dialog med folk, der skriver i en virkelig dårlig tone, eller måske endda en hadfuld tone. Og så kigger vi helt specifikt på hadbeskeder og piller dem fra hinanden og ser, hvordan kan vi egentlig diskutere dem. Du skal vælge retorik, fordi du bliver bedre til at fremlægge ting foran din klasse. Du bliver bedre til at stå foran din klasse og fremlægge på en spændende og sjov og interessant måde. Du skal også vælge retorik, fordi du bliver bedre til at argumentere for dine sager. Og du skal også vælge retorik, fordi at du bliver bedre til at gennemskue andres kommunikation, sådan at du ikke nødvendigvis hopper på alt, hvad dine undervisere, eller dine forældre, eller dine klassekammerater siger. Astronomi, det handler om alt det, der ligger uden for jorden, og også lidt jorden selv. Det handler om rummet, om stjerner, planeter, om sorte huller og mørkt stof. Og det handler om, hvordan rummet påvirker vores hverdag, og også om, hvordan vi påvirker rummet.
I astronomi der er observationer rigtig vigtige, så vi bruger selvfølgelig alt det, vi kan komme i nærheden af. Her der ser vi nogle observationer af Mars, den røde planet, hvor vi flyver henover og ser krater på overfladen. Så undervisningen er i virkeligheden det mest eleverne, der arbejder. Jeg starter forløbene eller timerne med at snakke lidt ved tavlen, men så er det primært eleverne, der sidder og regner opgaver eller diskuterer ting sammen, fremlægger for hinanden, bruger simuleringer osv. Så det handler meget om at få fingrene i stoffet selv. Ja, så vi viser selvfølgelig også billeder og videoer fra aktuelle emner i rumfart, for eksempel da Artemis 2 missionen blev opsendt mod månen.